Godmorgen. Det er ikke midt om natten. Den er 6:45. Men sådan ser det ud her. Sådan ser det ud her. Det er som om at bo nede i en kælder. Det er fordi vejret skifter fra 100% skyfrit til 100% overskyet. Yes, men klokken er 6:45. Lad os tænde noget lys. Men så har jeg ikke tænkt mig at tænde hele lyset, hele min lejlighed nu. Jeg slukker altså igen her, når jeg er færdig med videoen. Men klokken er sådan 6:50. Klokken er 6:50. Jeg vil tage et glas saftevand, og så vil jeg gå i seng igen. Jeg må lige tænde noget lys, jeg kan ikke se noget som helst der. Men det er fordi, der er 100% overskud. Men jeg har taget nogle svinekoldene i hakkebøf. Hakkebøf har vi taget op. Det var bare nogle ris og barnæssovs. Det er det, vi gør. Har også gode æg med remoulade og sådan noget. Skal jeg også lige have spist dem. Der er min sandten også 2 mølleboller tilbage, så det er fint nok. Jeg tror endda, det er søndag. Så nu skal der lige igennem dagen her. Så er weekenden gået, og så skal vi igennem næste uge. Og næste weekend, så er det ved at være lønningsdag. Så jeg kan få min pension igen, og så skal jeg bare betale til regninger. Hvis jeg trænger til et bad på bæring, skal vi lige ordne det også i dag. Ja, det er godt. Som sagt, jeg skal altså ikke op klokken 7 om morgenen. Jeg har altså ikke noget at lave hele dagen, ja. Så jeg vil sådan bare gå i seng igen og ligge og slummer, hvis det er Netflix, men jeg får starte med at få noget lys i luften. Det er det, vi gør. Men jeg tror, jeg sov tid. Sov ved 10-tiden i går. Jeg skulle lige lægge mig op på siden her, med et lås hos den her. Og så skulle jeg lige over på siden og lige have 5-10 minutter på øjet. Men lad os få noget luft ind og lidt lys. Lad os slukke igen. Jeg kunne læse den her. Copper Pockets. Jeg kunne læse den senere i dag. Men lad os slukke igen her. Lige bortset fra heroppe her. Jeg skal lige uploade den her. Jeg skal ikke rejse sengen igen, fordi jeg går i sengen igen. Jeg skal lige tænde lyset her. Lige mens jeg skal lige have noget luft af. Bare lidt lys ind, hvis jeg åbner helt op, Yes, det var det. Så vil jeg hoppe i seng igen. Klokken er 6:50. Yes. Og skål på det.
Men væk ud er sat til. Jeg skal have en god dag også.